Tror du egentlig, Inger vil være populær i fængsel? Lige nu er der enormt meget snak om Inger Støjberg og en rigsretssag, og jeg er vitterligt nervøs for, om Inger kan ende i fængsel. Derfor har jeg leret mig med en ekspert, som ved, hvordan hun kan klare sig bedst muligt bag trapper. Brian, jeg er jo virkelig nervøs for, hvordan Inger kan klare sig, yeah. Og jeg tænker bare, du er om nogen ekspert i det her. Jeg er jo dømt for at skulle give en lovlig instruks også, kan man sige, i gåsetegn. Jeg er så glad for, at du er her, Brian. Det overlever hun jo aldrig. Det er jo som sjælsmagt, det her. Gud, Brian, kan Inger overhovedet komme på Facebook, hvis hun ender i fængsel? Nej, det kan hun ikke. Nej. Hvad fanden skal Jacob Ellemann så kommentere på hver eneste uge? Det bliver hårdt. Jeg tænker bare lige, at vi laver en lille øvelse, hvor jeg kan se, om jeg sådan kan redde Inger Støjberg, hvis hun ender bag trammer. Det er jo ikke sikkert, at man kan... Det er bare en øvelse nu op. Altså ikke fordi jeg ikke kan. Jeg kan jo godt. Brian, hvad med sådan noget at smule ting ind? Det kan man godt. Har du også erfaring med at smule colasero ind? Man kan stadig godt drikke den, det er lige meget. Det behøver man ikke smule. Er der en kiosk derinde? Der er en kiosk, er det forhåbentlig ikke en indvandrer, der ejer den? Det tror jeg faktisk. Så er der ikke andet at gøre, så skal vi smule den Cola Zero ind. Det er vildt godt at have allieret i fængsel. Er det rigtigt? Det er i hvert fald en fordel, når du kommer ind i fængsel, hvis du kender nogen. Fedt. For jeg tror, hun får selskab af en fra Christiansborg, altså tænker bare, hvis Mette også ender derinde. Det bliver nok et rigtig suverænt fællesskab, hun får der. Det er jo banditter, habitter for helvede, mand.